Jeg vil gerne fortælle om koefficientrækker, og til det har jeg fået tildelt den her formel. Det er en meget lang formel, så jeg kunne godt tænke mig at forkorte den, ligesom at finde ud af summen af de her forskellige led. Og det gør jeg ved at gange s på begge sider, så der kommer til at stå s gange sn er lige med s gange parentes a plus as plus as i ende plus, og sådan fortsætter det bare. Ja, vi skal gøre det her. Sådan der. Nu kan vi så trække sn fra begge sider af lighedstegnet, og det gør vi ved at sige s gange sn minus sn er lige med s gange a plus as plus as2 plus og så videre og så videre og så videre plus as n minus 1 minus en gang til den her minus a plus as plus as2 plus plus og så videre og så videre og så videre, så vi kommer helt ned igen til det her as ende minus 1 parentes slut. Vi vil gerne ophæve de her parenteser, og vi kan tage den første her ved at ophæve den ved at sige, at man ganger, så er den ophævet, og den her parentes, den vil vi også ophæve. Det gør vi ved at ændre fortegn, og det har vi et minus her, så det gør vi til et plus. Så hæver den sig, men så skal man lige huske, at inde i selve parentesen, så bliver de her plusser så til minus, da det var minus her, og vi ændrer. Okay, det her, det er så, hvad vi kom frem til, efter at have ophævet parenteserne. Og nu vil jeg gerne have, at de her led går ud med hinanden, så jeg kan starte med at sige, as går ud med as, as2 går ud med as2, as3 går ud med den as3, vi har i den her talrække, as minus 1 går ud med as minus 1, eller as i ende minus 1 går ud med den as i as n minus 1, vi nu har før as n, så vi ligesom kun har as n minus a tilbage. Godt. Det er så, hvad vi er kommet frem til, efter at have fået de her til at gå ud med hinanden. Og nu kan vi godt tænke os at sætte sn uden for en parentes foran venstre side af lighedstegnet, og a uden for en parentes på højre side af lighedstegnet. Så der kommer til at stå sn parentes s minus 1 parentes slut lige med a parentes parentes s parentes slut i ende. Jeg skriver 2 i ende minus 1 parentes slut. Nu vil jeg så gerne isolere sn, og det gør jeg ved at sige s minus 1 på begge sider. Så her kommer til at stå s minus s minus 1, og herover også s minus 1. Så der kommer altså til at stå sn lige med a i ende, parentes slut, minus 1
parentesen divideret med. Okay, jeg er så kommet frem til den her formel, og det er den, vi skal bruge, når vi skal have udregnet leddene af den første formel her. Det kan vi også bruge til, hvis man skal udregne annuitetsopsparinger.